Som partner hos Cashback med Visa får du adgang til et detaljeret og brugervenligt dashboard, hvor du kan følge med i dine kampagner i realtid. Du får overblik over klik, eksponeringer, køb og meget mere, og du kan hele tiden følge med i resultaterne af dit samarbejde med os. Derudover får du indsigt i, hvem dine kunder egentlig er. Du kan se demografiske data som alder, køn, geografi og interesser, og bruge den viden til at optimere dine fremtidige kampagner, både på og uden for Cashback med Visa. Mange af vores partnere bruger aktivt dashboardet i hverdagen. De følger med i udviklingen, justerer løbende deres kampagner og bruger dataen til at lære deres målgrupper endnu bedre at kende. Det gør det nemmere at træffe de rigtige beslutninger. Samarbejdet bygger på princippet om no cure, no pay. Du betaler kun, når vi skaber værdi. Det betyder, at du udelukkende betaler for de kunder, som vi konkret sender videre til din forretning. Hverken mere eller mindre. Kunne du tænke dig at høre mere om, hvordan din virksomhed kan blive partner? Så udfyld formularen her på siden, så kontakter vi dig inden for 24 timer.